Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag skal vi se, om vi kan formå at tage No Match-mærket, som går ud på, at man skal tænde bål på tre forskellige måder uden brug af tændstikker. De tre måder, vi har, det er ved hjælp af et forstørrelsesglas. Og med tændstål. Og med stålul og et nitrogenbatteri. Der er sol, høj sol lige nu, så ja, jeg tænker, at vi... Og vind. Og virkelig meget vind. Hold da op. Okay. Skal vi bare papir der i? Ja. Jeg tænker, vi starter med forstørrelsesglasset, yes. Nu hvor der er sol. Det er nu. Jeg kan, det går under at kigge på. Jeg har lige noget pænt. Og det går stærkt. Lige nu der fanger jeg solens stråler, og så laver jeg dem til en lille bitte prik nede på avispapiret, som så gør, at al sådan varmen den bliver... Skal du lige fokusere på dit brandpunkt der? Al varmen bliver koncentreret, så der kan gå ild. Ja. Skal jeg starte på at bygge et nyt bål op til det næste? Det behøver ikke være... Ja, det kunne godt være, det var en god idé. Jeg tror, jeg går lidt mere ændret til værks. Ja, lige om lidt. Det er lidt et problem, hvis... når ikke der er noget sølvlys. Det er lidt korte chancer, man har for at fortælle det der bål, der, synes jeg. Med forstørrelsesglas. Ja. Nu ser jeg, hvordan det her det går. Uden bare det ikke så godt. Jeg spiller bare det bålet, eller? Kom nu! Yes! Der er ild! Woohoo! Jeg venter lige på, at der ikke er overskud igen. Nå, så skal vi lave den der til et stort bål. Ja. Jeg arbejder på det. Ikke meget bål. Så er der meget ild. Jeg båler. Der kommer ild! Nej, hvor fedt! Der er ild! Hvor sindssygt! Nu får den der. Yay! Det her bliver til et bål. Det er til gengæld fucking varmt for min hånd nu. Du kan nå at flytte det nu, kan man sige. Godt, jeg gerne vil det. Jeg går lige på jagt. Og man kan folde lidt mere ud. Panik. Altså, succeskriteriet for det her mærke er jo, at man kan få en gryde vand i kog. Men vi har simpelthen ikke så mange bålgryder, at vi kan have tre bålgryder vand i kog på én gang. Så vores succeskriterie er bare, at vi laver et bål, hvor vi vurderer, at der kan man godt koge en gryde vand. Ja. Også fordi, at vi skal jo lave mad over de her bål. Så vi har jo en interesse i, at de faktisk bliver til et bål. Ja. Jeg flytter lige den her dræberhuggeblok åbenbart. Der er søm i. Det er sgu da et bål, Magnus! Woohoo! Kender I det? Nå, og jeg siger ikke, at det her er det perfekte bål. Det er det overhovedet ikke. Men når man føler, at man har det perfekte bål til at stå, og smider man lige en pinde på, og så vælter det hele, og så er det bare, ja, så ser det sådan der ud. Nu forbereder vi lige, hvad hedder det? Stålulsbål. Det er fordi, jeg har lavet kæmpe bål! Ja. Kæmpe bål! Bål 5.000! Hvordan skal du kalde snak, Martin? Det går ikke, hvis det der bål lige kan blive til lav. Det er i gang med at tænde ild i mine fingre. Altså, kan man tænde et bål med et bål? Det går stadig uden tændstikker. Jeg har ikke lige helt ud af, hvordan vi laver det der stålulsbål. Nå, hvad... Hvad siger vi, Magnus? Hvad er det her for noget? Åh, min øjne. Thank you.
lidt mere på ja. Ah, panik. Jeg stadig ikke administrerer, man skal holde styr på to, altså bål på forskellige stadier. Jeg er tilfreds, den når at kunne få lov til at genforme sin bål. Det kan jeg godt lide. Der er noget meget utilfredsstillende ved, at det her ikke starter. Jeg har et låg til dig, Alberte. Hvad har du? Et tag. Et tag. Sådan. Virker det? Ja, der er da i hvert fald lille ud. Nej! Ah, panik! Ja. Også panik herovre. Ah! Nej! Stop! Jeg tør ikke sige, at jeg har succes nu. Der er ild. Det virker, som om det har fået lidt fat nu. Jeg går lidt i panik nu. Nu er der ild i det. Det gik overraskende nemt med at få ild i det der stålul der, synes jeg. Ja. Og ligesom få det til at... Ja, give et eller andet. Det er forfærdeligt, det her. Ubehagelig opgave. Hvad fanden laver jeg? Pagoder du den nu? Ja. Nu skal vi have fanget det her. Så. Det er min favoritbåltype. Det er pagodebålet. Også min. Altså nu er jeg jo ikke ekspert i bål. Men jeg vil vurdere, at man umiddelbart godt kunne koge tre gryder vand over vores tre bål. Ja. Jeg vil ikke kalde det en succes, fordi det gjorde ondt at komme dertil, men... Ja, men det lykkedes. Ja. Vi kom i mål. Det gjorde vi. Og det er jeg imponeret over. Og nu har vi et mærke mere til skjorten. Sådan. Det var dårligt. Tre. Også en lidt forskellige bål, der står her. Det må man sige. Det er egentlig også meget fedt. Ja. Men de er der. De er der. Og det er det vigtigste. Det er skide godt. Yes. Nu tænker jeg ikke, at der er mere at sige, end at vi ses i vores næste video. Og hvis I kunne tænke jer at se en video, hvor vi er vilde med ild, så kan I klikke lige her.